som er adresseret til Gorbachev og alle de store spidser i det russiske samfund. Som havde billeder af hængiven, som sagde koncentrationslejre på forsiden, og så en opfordring på bagsiden til at slippe dem fri. Og de postkort, de blev trykt i 100.000 vis over hele verden og sendt til Rusland, til alle de store ledere. Og det har effekt, fordi at om ikke andet, så går det igennem alle mulige postsorteringer, ikke? Så det har en... Jeg er sikker på, at Gorbachev næppe læste dem, men det gik bare sådan igennem, det påvirkede dem, og altså det var, jeg ved, det var Reagan, Ronald Reagan, han var klar over, at hans kone, det var, altså han var amerikansk præsident på det tidspunkt, og fru Reagan, hun bragte situationen, om Rusland har i krigshængiven op til fru Gorbachev, når der er topmøde mellem præsident, altså en stor præsident, så mødes konerne også, og de også har deres kvindemøder og sådan noget, og det er... Men så vi lavede mange ting, og prøvede at smuglede bøger ind i Rusland og sådan noget, og så havde sådan nogle små lomme bakke med guitar, som jeg var ikke i Rusland og smuglede ind, men jeg var der en gang, men ikke flere gange nede på havnen her i København, og lavede russiske skibe ind, og så var det nede til sømanden og give dem russiske bøger og smid bøger op over ringen og sådan noget, så dem. Og, men udover det, så bad vi til en Schenka der, og jeg husker et år nede på en Schenka der gården nede i Tyskland. Der vi har en Schenka identiteten her i Europa, klart en Schenka der. Og det har nok været på Nishinga Naturlisten. De plejede at tage den i 80'erne, der tog vi sammen sendet til Nishinga Naturlisten i Tyskland. Jeg er sikker på, at det er en kæmpe festival, der er der. Det er sådan, det er sådan en statisk, der er en festival. Og der var der i hvert fald et år stort, særligt ekstra ildjakja, Nishinga ildjakja, fordi for det russiske hængere. Hvad går den der? Nogen kan den der. Ugrambiram, Avinshnujala. Hvad går den? Ugrambiram, Avinshnujala, Tamsarva, Tomukam. Nishinam, Nishinam, Madam. Mitchum, Mitchum, Namamiram. Ja. Så kan jeg huske, det er ikke sådan sådan nærmest en time, og det mantra her over ilden og offrede korn og give ned i ilden og sagt det her mantra, og det var så kraftigt, altså det var sådan, altså man kunne, altså det var en så transcendental en oplevelse, men det mantra der, hvordan det helt sådan det hele, altså man sådan helt det hele vibrerede Nishinga, det må jeg altså jeg ved ikke hvor sådan noget, altså jeg har sådan fornemmelse af, at du ligesom Hiranya på Hiranya Kashipus tid, hvor Nishinga det var der. Han stod bare der parat til at bryde frem og og det havde sin effekt, fordi altså også kort tid efter, der brød hele det sovjetiske samfund sammen. Det er jo kun Nishinga det, der er revolution, altså han er jo et stykke. Så det er så en ting, at man, når der er ydre trusler mod det hengivende og det hengivende tjeneste og så videre, så jamen så er det kun Nishinga det, der kan beskytte os selv. Så beder man til Nishinga det for beskyttelse. Og det hele taget, altså vi bør hele tiden bede om at blive beskyttet, også når man tager sig, altså det normalt er også hengivende på sådan noget, når man rejser. Før man kører en bil, eller når man flyver og sådan noget, så beder man til Nishinga det, fordi det er livsfarligt de her ting. Selvfølgelig er okay, det er bare kroppen, men stadig beder til Nishinga det om at beskytte os, fordi det er samtidig at beskytte vores tjeneste og beskytte vores åndelige liv. Men samtidig, så ved hengivende af ydre ting, så er der ingen ydre ting, der kan stanse vores hengivende tjeneste. Hengivende tjeneste kan ikke stanses af, så var jeg på dem sammen på lov, der er mor.
Ja, heitoki, apati, altså natur, hengiven tjeneste kan ikke stanses af noget, nogen form for ydre hindring i virkeligheden. Det, altså, i virkelig hindring, det er noget, vi har inde i os selv. Og derfor så beder hengiven også til Nishingadeva, at han vil rydde de indre hindringer. Det vil sige, Bahir Nishingho, Fidariya Nishingho. Nishingadeva, han er Bahir ude omkring os, men er også Fidariya, han er også inde i hjertet. Og det er der, det virkelige i Vanyakasipur, hvor i virkelige dæmoner, det er faktisk inde i vores eget hjerte. Det er dem, selvfølgelig også dæmoner, der er alle mulige andre steder, men den dæmon, som kan virkelig hindre mit åndeliv, det er den dæmon, jeg har, der bor i mit eget hjerte. Og derfor så tilbyder vi også Nishingadeva, for at han må sætte sig i vores hjerte og rense vores hjerte og simpelthen fjerne alle de materielle tilknytninger og hvad det end er, der forhindrer os i at overgive os fuldstændigt. Og det er sådan set det, der er processen. Vi kan ikke, ved egen kraft kan vi ikke gøre det. Vi er den grad desperate og hjælpeløse. Vi sidder i en selvforskyldt suppedas alle sammen. Materielle verden, men vi kan, altså, selvom det er vores egen skyld, vi er sunket ned i det hul og den situation, vi er i, kan vi ikke ved egen kraft komme ud af det igen. Vi kan kun komme ud af det, når vi kristner os hjælp. Det er ligesom for eksempel er der organisation, der hedder Anonyme Alkoholikere. Og men også, der er en parallel organisation, der hedder Anonyme Narkomaner. Er det ikke? Er det to? Ja. Som er faktisk efter sigende er ret succesfulde med hensyn til at afvende folk fra alkoholmisbrug. Og deres, ja, jeg kender ikke så meget til deres metode, jeg har aldrig været selv været alkoholiker. Ikke ved, det er udmordet. Har brug for så kritisk hjælp, men det har man så alligevel, fordi vi er alle sammen narkomaner og alkoholikere af sansenydelse. Det er specielt sådan en speciel grad, man bliver en form for altså man bliver afhængig af en eller anden form for alkohol eller narkotika og sådan noget. Og det er en del af hele programmet, som de følger, mener jeg, er dem, der følger Minnesota-programmet også? Er det anonyme alkoholikere? Det er 12-tidsprogrammet, der følger. De følger? Ja. Som blandt andet er overfiske til det. Ja, det er min pointe, at det første trin, det er bare at erkende, at man er en alkoholiker. Er det ikke? Mm. Altså, fordi det vil man. De fleste alkoholikere, de vil sige nej. Jeg sagde, det er jo sådan, kære ven, du drikker 15 øl om dagen. Men det er ikke det. Jeg kan sagtens lade være, hvis jeg vil sådan. For den kom dertil, hvor de faktisk ser øjnene, jeg er langt ud, jeg er god. Det er det første træningsvind, at bare se øjnene, at de er, altså, at de virkelig har brug for hjælp. Altså, man kan ikke se det selv mange tilfælde. Så det er det første, man vågner. Og jeg ved, at det er næste trin er, at man kan ikke egen kraft. Man har brug for Guds hjælp her. Det er, jeg mener, det er min solopar også. Ja. Altså, det er mere eller mindre sammen, men det er også lige meget fordi. Der forstår de, at vi kan ikke være egen kraft. Vi er simpelthen bare nødt til at sådan nærmest smide os ned fra Guds fødder. Og det, okay, de har sådan meget. Altså, det er ikke den ene Gud, den anden, altså den ene religions Gud. Altså, de er religionsneutrale, men der er en højere magt, vi er nødt til at få hjælp fra en højere magt. Ellers så kan vi ikke selv gøre det. Vi kan ikke gøre det. Selvfølgelig skal vi skal selv også ville, og vi skal også gøre forskellige ting og tage vores forholdsregler og så videre. Men yderst set, så kan vi ikke gøre det. Vi kan ikke selv gøre det. Det er ikke nok bare, at man siger, tag det sammen, mand. Bare lad være. Det fungerer ikke. Det har man ikke vist. Man er nødt til at altså, bare
hænderne op i luften, og så hjælp. Altså, man er en eller anden situation, hjælp, man har brug for en eller anden form for. Ja. Den er... Ja, det er sådan en spørgsmål, tak. Og derfor ser det ud til, at de her, altså særligt, det er en grund til, det er et ret succesfuldt, så vidt jeg ved, et succesfuldt program, der findes for afvænding af alkoholikere og narkomaner. Vi er også i den situation, vi er alle sammen narkomaner, alkoholikere af sansenydelser, narkomaner af sex, narkomaner af at spise, narkomaner af, men specielt sex er en virkelig en ting, der går dybt i den betingede sjæl, og det er en form for, det er en form for alkoholisme, narkomani, som man, som, altså, altså egentlig en komisk ting, når man ser på det, virkelig en absurd ting, en komisk ting. Men det er, altså selvfølgelig alkoholisme og narkomani er, når man ser på grotesk, men der er ikke nogen nydelse, det er nydelse i uvidenhedens kvalitet, som en lidelse fra først til sidst. Og kun i sindet, så ser man, man forestiller sig, at man vil nyde det sammen lignende, man får den der smag, man fik den første gang, man fik smagen sammen lignende, men det gør man bare ikke. Og det er lidelse fra først til sidst. Det er ikke en lidelse. Illusion. Og så sex er sådan set også på det niveau. Det er en, altså det er en lidelse fra først til sidst, men man er bunden til det på en eller anden måde, og man kan ikke være en kraft overvinde det. Men Nishingadin kan gøre det. Man kan, altså derfor så hengiven, de beder til Nishingadin, hvor han må sætte sig i vores hjerte, altså man rive med sine negle alle vores materielle tilknytninger i stykker op. Altså, så vi faktisk kan overgive os. Det er der, altså den hængende forstår det, det er den eneste chance, vi har. Det er Kristus, vi skænger det. Det er de indre tilknytninger, der virkelig er vores store problem. Men altså igen, hvis man følger processen, og vi rent faktisk overgiver, så langt vi går og tænker, at jeg kan ved egen kraft, så kan man ikke. Men hvis vi blot beder hjælpeløst til Kristus, til Nishingadin der, jamen så vil han også hjælpe. Så vil han også hjælpe. Det er sådan set der. Det er bare den position, han har brug for at have os i. Trinata, Pisa, Nijinata, Tala, I, og så Hishnunata, Marina, Maradena, Kirtan, og så Dabari. Når vi virkelig forstår bare, at vi er små, vi bliver ydmyge, forstår, at vi er små, og bliver respektere alle andre og ikke ønsker nogen form for respekt eller materiel nydelse til sig selv. Bliver tolerant, altså bare ansætter sig selv for at være opgive sit falske ego, bliver lavet græstrå på gaden, mere tolerant end træ, så kan man virkelig få Kristus barmhjertighed. Det er den position, hvor man får det fra. Så på en måde så er det en 100% sikker proces. Krishna er almægtig, Nishingadin er almægtig. Så de materielle tilknytninger, vi har, er en dråbe i havet. Som til at tænke, at jeg har så store materielle tilknytninger, jeg er så falden, og så... det bjerger materielle ønsker og tilknytninger, som jeg skal af med. Det er umuligt at komme af med det. Men for os er det umuligt, men for Krishna er det ikke umuligt. Fordi synger det de materielle tilknytninger, vi har, det er bare sådan, altså, det er bare en dråbe duk for solen, som bare bliver brændt væk. Men vi skal blot sætte os i en position, hvor altså, vi rent faktisk lærer ham at gøre det ved at blive ydmyge og hjælpeløse, samtidig med at vi klamrer os til hans tjeneste. Det er sådan, det er begge ting. Vi skal simpelthen holde os til Krishnas tjeneste, uanset hvad, og så bede om hjælp. Så virker processen.
Hvis ingen til Tore siger, en fantastisk dag. En af som mener, alle er fantastiske, og det, alle der er fantastiske ved til Hvis ingen. Men der er lige noget specielt, her i, på de her fremkomstdage, hvor vi beder ekstra meget til Hvis ingen ved om, at han må beskytte os mod det ydre, i det indre, altså mod vores indre fjender. Og når vi gør det, så selvfølgelig vil han beskytte. Det er det han er der til. Det er det han ønsker at gøre. Og vi har nok overgivet os ligesom på samme måde, ligesom på Lars, og helt overgivet til Hvis ingen ved. Nu vil jeg holde kommentar. Spørgsmål? Jeg synes, det var ret fedt at høre, at det var en Shingalev, der fik så hjælp i jorden til at kollapse. Ja. Ja. Det er en historisk kendskab. Og er der en historie om, at Andropov, han der havde en Shingalev vision? Er du vant med det? Ja. Andropov, kender ikke ham? Han var chef for KGB, og han blev faktisk... Han var faktisk også... præsident kort overgang. Han blev valgt, men så døde han meget hurtigt efter. Ja. Efter Gorbachev. Ja, det var det. Inden Gorbachev. Brezhnev, han overtog for Brezhnev. Okay. Han døde, så kom han Andropov ind. Men han levede kun kort tid. Han var virkelig en dæmon, ikke? Var han ikke? Eller hvordan var det? Eller var det? Var det ikke vel alt sammen. Var det vel? Der var en, jeg tror, der var et eller andet, men jeg kan ikke huske det, man siger. Der var et eller andet, der synger det ind over der. Og så efter ham, så var det sådan lidt frem og tilbage, og så kom Gorbachev frem, ikke? Og han var også en demon, fordi han til begyndelse forfulgte han også de hengivende, men på en måde så vendte det vendte, og så... det hele vendte for ham. Han vendte det hele. Ja. Så jeg håber, at Kristen havde meget med dig, så det er det sovjetiske samfundsfald. Altså det er måske for ikke de værste historikere til virkelig, men det er, men altså, Hare Krishna blev anset for at en af de tre største trusler mod det sovjetiske samfund af lederne. De her vestlige, altså hvem var det der udtalte det, men en af de store ledere anså, der er tre store trusler mod det sovjetiske samfund. Vestlige kultur, vestlig rockmusik og Hare Krishna. Det er altså en forskellig udtalelse. Men de hengivne var også, altså de var undergravet virkelig det sovjetiske samfund med deres bogsituationer, deres undergrundsprædning og deres den der nærmest fandenlige voldske, altså de var døvende ligeglade med, altså de var transcendent til deres kroppe på et eller andet plan, altså de, selvom de vidste, at det her hvad de risikerede, stadigvæk så var de ude på gaden og skrev bøger. Og flere af dem havde endda været arresteret flere gange, og de vidste, og de gjorde det igen. I kan læse, hvad hedder bogen, Salt and Bread. Hvis ikke har læst den allerede, kender jeg. Hvor mange har læst Salt and Bread? Jeg har ikke læst den. Det er skræmt læsning. Det er Sarvabhauma. Satyasutta. Ja, hvis Abhama skriver, Satyasutta kan ikke skrive, fordi han døde. Nej, han var ligesom hovedpersonen. Ja. Så, men en af de indgivende, som var til fangetaget og sad i koncentrationslejr i Sibirien, skriver om sin liv dengang, hvordan det var. Altså, hvordan han kom i kontakt med det indgivende og blev involveret i undergrundsbog, trykning af bøgerne og ud på gaden distribuere bøgerne, og hvordan han blev arresteret af politiet flere gange, og endte med at
Altså, det endte med så at sende ham til arbejdslejren i Sibirien, og hans rejse derude, og hans liv derude, og hans, hvordan han var sammen med Satya Sutta og hans gode ven. Det var to der kom sammen. Satya Sutta, hvordan han døde, hvordan han flod kroppen i en fangelejr og så videre. Forlod kroppen fuldt kristnebevidsthed. Det er sådan en bevægelse måde, den måde, han forlod kroppen på også. Det, ja. Det er stærk læsning, så måde, altså, jeg tror, jeg har læst den en gang. Jeg tror ikke, jeg ved, at jeg kan læse den igen. Sådan næsten for skræmmende. Du nævner også, at jeg har hørt mange gange, at Nishin er den, der beskytter de hengivne, og de skal bede til ham. Men hvis man er i en situation, hvor man behøver beskyttelse, som er rimelig akut, er der så forskel på at bede til Krishna og bede til Nishin? Nej, Krishna har jeg han er specielt beskytter, og ved bedene synger det, der man kan ikke andet være ydmyg over, når man synger det, og desperat. Og samtidig på en måde tryg, også fordi han er der og beskytter. Kan du bede den større desperation til Krishna der også? Der er også nogle moderne berettelser, altså med Nisimhadev, hvordan han involverer sig i hengivens liv. Altså, jeg synes, det er interessant, jeg hørte, det var Indra Jumna Swami, der skulle have fået blev fortalt, at der var en pige, der skulle have påkørt af en bil, der var kørt i ret høj hastighed, som skulle være død. Altså, det var en pige af hengivende forældre, men hun slap uden en skramme. Altså, der var nogle, jeg hørte, at der skulle være nogle ridser på hendes krop, nogle uforklarlige ridser. Så havde hun så fortalt, at det var Nishingadev, der havde fanget hende, da hun var fløj op i vejret, ja. Kan du sige. Det var kommet til, at han havde gået og besøgt hende, altså han hørte fra hende selv, altså hvordan det var, det hende det her, og så spørgte de ind til, hvordan så han ud, og sådan noget, han har fundet. Han får en fuld beskrivelse af pigen, altså hvordan det var. Mm. Men du ved godt, hvordan han ser ud, så havde hun så, han havde sagt, at han forstod, at det var rigtigt nok, så havde han, hvad så forklaret, han havde givet hende en tallerken, en stor plade, tallerken på sarter. Og så når hun havde taget en lille smule, så havde han taget det. Altså, det var, hun var vigtigere med, at det var en pige på bare 2-3-4 år gammel, sådan noget, ikke? Jeg ved ikke, hvad alder hun var, men altså, noget af den stil, altså, man siger, så lille, så det er ikke sådan, altså, det er ikke sådan, hun er for lille til at lave skuespil og sådan noget, ikke? Så det husker jeg, det husker jeg, fordi altså, jeg gør med helt lille barn. Så på den måde, så er der også jeg ved også, da Nani var skrevet, han har samlet en, der er en hjemmeside, hvor de aktiviteter, Nishingadev Mayapur, altså Mayapur Nishingadev, har udført, der er også en samling, hvor man kan læse, altså hvad hengivende oplevet med oplevelse med Nishingadev. Der er også nogle ret gode ting at læse der. Der er rigtig mange. Bukla Nishingadev i Mayapur. Han er meget, meget aktiv, kan vi sige. Jeg ved ikke, om I hørte det, men vi havde ikke læst aviser, og så jeg var en dag ude og sidde med malerier, så var jeg på vej hjem. Og så klokken 5 om morgenen, nej, jeg skulle ud til Jylland, klokken 5 om morgenen, og så var der is på vejen op ved Bagneholm. Og så gled min bil ned, og den gik over den anden vej, krøft. Og så, jeg tror, jeg rullede rundt sådan 3-4 gange med bilen, og den var totalt
totalt skadet, og som har mund. Så jeg kom der en mand og åbnede døren, og jeg spurgte, hvordan jeg havde det. Jeg sad bag ret. Jeg sagde, om jeg har det okay, og jeg har været til mange party og været til Nisha. Ja. Så ja, han kørte mig tilbage til ret. Ja, jeg kan godt huske det. Det var godt, at jeg havde mange party og været til Nisha. Ja. Jeg tænkte, at jeg har reddet hende til mange gange. Mirakuløs, ved biludløber for eksempel. Han skulle, altså, i en normal situation, så er altså, bilen er totalt skadet og flast, og altså, ingen vil overleve den. Ingen vil skønne. De er sådan lidt smule rystet. Sådan. Det er sket. Okay. Ja. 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 Ja.